I denne video skal du se, hvordan du laver en t-test med en gruppe i Excel og i Versastats. Vi tager udgangspunkt i eksemplet i Hold i virkeligheden fra kapitel 3, hvor Rikkes lærer gerne vil vide, om den fremgang, hun ser i Find det, der lyder som et ord, er til at stole på, eller om den kunne være opstået ved et tilfælde. Først så skal vi have dataen ind i Excel. Vi kan læse dem ud af figur 3.1 eller 3.2, og vi skal have stillet det sådan op, så hver række i Excel-arket repræsenterer en person. Vi skal have skrevet, hvor meget hver kursist gik frem. Vi laver lige først en overskrift, så vi kan se, hvad det er for nogle ting, som hvert tal repræsenterer. Så vi skriver fremgang her. Sådan. Og vi kan se, at der er en kursist, som gik minus 3 frem. Det vil altså sige, at han havde en tilbagegang på 3. En, som havde en fremgang på minus 2. 4, som havde på minus 1. Og 5, som havde på 0. Excel er imidlertid sådan indrettet, at den gerne vil sige sammenligne før og efter. Og vi kender ikke før og efter resultaterne, kun forskellen. Men så kan vi bare sige, at alle kursisterne scorede 0 ved start, og så svarer fremgangen til slutresultatet. Men vi kan lige skrive start her. 0, 0, 0, 0. Og det kan vi så kopiere ned. Sådan her. Okay. Så er vi parat til at beregne p-værdien for t-testen, der sammenligner de her to kolonner. Og for, der skal vi bruge en funktion, som hedder t-test, så vi skriver lige med, og den hedder t.test. Og vi kan se, at Excel genkender den. Vi skal lige have en parentes, og så siger Excel, at vi skal have en vektor 1 og en vektor 2. Og det lyder lidt fint, men det er sådan set bare de her kolonner. Så det her, det var den ene kolonne, semikolon, det var vektor 1. Den anden kolonne, det var vektor 2, og vi laver semikolon. Så skal vi have antal af haler. Vi vil gerne have to haler. Og endelig vil Excel gerne have at vide, hvilken type t-test, der er tale om. Vi må lige have lidt hjælp til det her. Vi trykker på t-test, og så får vi hjælpfunktionen her. Og vi kan se under type, der står der her, at hvis type er lige 1, så laver t-test en parret t-test. Og det er faktisk sådan en, vi gerne vil have, fordi vi har de samme personer, som vi ser på før og efter. Så der skal altså stå 1 til sidst i formlen. 1. Parentes slut. Sådan der. Og ud kommer altså p-værdien. Den er 0,02, hvis vi runder af til to decimaler, og det passer med, hvad der står i hold i virkeligheden. Så der er under 5% sandsynlighed for, at fremgangen kan være opstået ved et tilfælde. Og det er så usandsynligt, at vi ikke tror, det er tilfældigt. Vi kan også lave analysen i online-statistikprogrammet Versastats. Det er lidt mere besværligt, men til gengæld får vi en masse mellemregninger, som vi ikke får i Excel. Vi skal ind på Versastats hjemmeside. Den hedder Versastats.net. Så skal vi vælge T-test and Procedures. Vi skal vælge en Single Sample T-test. Og så får vi en forklaring på, hvordan vi gør. Det er sådan set ret simpelt. Vi kan copy-paste direkte fra Excel. Så vi går tilbage i Excel. Vælger fremgangene. Og Versastats kan godt bare regne med en enkelt stikprøve. Så vi behøver ikke det her med alle nullerne med. Vi skal bare kopiere fremgangene. Tilbage i Versastats. Og sætte dem ind. Og så skal vi lige holde øje med, at der ikke er nogen ekstra linjer, hvor der ikke står noget. Det var der ikke. Jeg lavede lige nogen ved at trykke på return. Dem fjerner jeg lige igen. Sådan der. Hvis man lige trykker på pilen ned, så kan man lige tjekke, at der ikke er flere linjer, der er tomme. Og så står der, at vi skal indtaste det hypotetiske populationsgennemsnit. Og det lyder svært, men det som vi vil, det er, at vi vil gerne sammenligne de gennemsnitlige fremgange med 0, for at se, om de er signifikant større end 0. Så den hypotetiske populationsgennemsnit, det er 0. Det skriver vi her. Og så trykker vi på Calculate. Og nu får vi en masse beregninger. Vi får en standardafvielse, standardfejl, gennemsnittet for fremgangene, vi får t-værdien, og vi får frihedsgraderne. Og endelig så får vi den tohalede sandsynlighed. Og den er på 0,02, hvis vi bare ser på to decimaler. Og det passer med dels, hvad vi fandt i Excel, og med hvad vi så i hold i virkeligheden.